Det var de. De har haft et møde om det gruppen, og diskuteret frem og tilbage, tør vi tage ham? Bryder han sammen måske, hvis han bliver taget, eller hvordan? Men de sagde ja, og så havde jeg de 2 hjælper, og så gik jeg over grænsen. Hvor gik man over grænsen? Det er det, jeg hurtigt fortæller. Det har jeg altid måttet med at fortælle danske politikere i de sidste år. Jeg gik over grænsen i Kruså. Der hvor ingen regnede med, at nogen ville gå over grænsen. På selve grænseovergangsstedet. Posno og Futrup havde viser. De kom på deres cykel, kørende til den gamle grænse, der ved Kruså, den røde bygning, den tyske bygning. Og jeg kom gående. De stillede deres cykel ved huset, den rækkeangel der, så skulle de ind igennem midterdøren og komme ud af den nordlige bagende. De går ind, får deres pas og viser stemplet, kommer tilbage, henter deres cykel. Jeg står i buskage i nærheden, og da de er ved deres cykler, springer jeg frem, tager den ene cykel, trøsser og trækker tilbage i den samme træer, hvor jeg står, og Futrup og mig, vi kørte så over grænsen. Ved grænsepunkten stod der et par tyske soldater, gamle, det øsregnede, det var hundekoldt. De stod, der var tog, der var kommet ud der. Der var tog, de var kommet på cykel. Og nu var der tog, der cyklede over, altså det er jo bums. Vi var over på den danske side, var der så en officer fra den danske modstandsbevægelse, der tog imod mig, og så var vi på noget over grænsen. Sådan er nogle sydslesvigere kommet over. Det er lige akkurat, hvor ingen regner med, at folk illegalt går over. Derfor har jeg sådan pligt med over, når man her i Danmark har sagt, nu har vi altså behøvet, vi ikke have grænsekontrol med, fordi vi har altså biler, der kører langs grænsen og så videre. Og folk går jo ikke over på den officielle sted, de går jo uden over den grønne grænse der, i mellemlandsbyerne og så videre. Gammelhat, hvis du vil gå rigtig over, så skal du gå over. Der hvor ingen regner med, at du går over. Nemlig på det officielle sted. Det fortæller jeg så altid gerne, og siger alt det her snak der, at man ikke går over det. Og derfor, nu hvor vi ikke har kontrol med grænsen, så kan det regne med, at det flyder våben over grænsen og anden skidt i øjeblikket. Men det er jo det, vi skal diskutere nu. Men altså sådan gik jeg så over grænsen, og så havde jeg fik illegale papirer, og havde Knud Magnussen. Knud Magnussen, KF, ikke sant? Fordi som modstandsmand sagde, hvis du har noget undertøj, hvor din signatur var i, så passer det med Knud Magnussen. Det var jeg. På den måde kom man over. Jeg gik så fra Kruså til Padborg næste morgen, så vi stod på Krusågård, officererne med, og så gik jeg over, og jeg havde fået adressen i Nørre Sønderborg, og så skulle være. Og hed Knud Magnussen. Jeg ved, hvad det betyder at skifte navn i identitet. Så skal du huske helt andre forældre, hvor du har alt sådan noget. Men det vender man sig til. Jeg må da også godt sige, jeg har prøvet 10 forskellige steder fra januar til 5. maj 45. 10 forskellige steder. Mange gange på præstegårde, ellers på bøndergårde. Og modstandsmanden i kontor fik jeg at vide, hvis du engang kommer i knibe, så find kirken i nærheden af kirken af præstegården. Så gå ind der til 95% kan du regne med at blive hjulpet hos præsterne. Og det blev jeg også. Pastor Lisner i Ryslinge ved Kærligvinde, pastor Thomsen, Marslev ved Odense, pastor Pedersen i Sønderlære kommer illegale papirer, og pastor Dagmar Møller i Ord skjulte mig også nogle ting. Så da præstegård og så vennerne dem, så kunne man så regne med at få hjælp.